Velkommen tilbage til Tomb Raider, og nu håber jeg på, at der skal lidt mere action. Der skete ikke så meget før, så lad os se. Okay, det er derovre flyvemaskinen støttede. Okay, jeg kan da ikke bare hoppe ned her. Jo, okay, det kunne jeg. Skal vi bare ned her. Hop, Metan Bowl! For helvede, mand! Klap nok. Oh shit. Åh, oh, det går til. Klap, tak. Og så skal vi... Det er lige her, jeg har været. Det skal ikke. Boing. Bare delen da. Du er altså en lille smule til retarderet, undskyld mig. Nu kommer jeg derop. Og det gør jeg lige om lidt. Og nej, en hemmelig gang måske. Nej, hvor fascinerende. Godt så, Ravencraft. Du er simpelthen for sej til det her. Der kunne godt være en ulv herinde, eller en fucked up. I can't do that now. Du snakker med dig selv. Flot. Hvad er der så hen? Åh, okay. Hvorfor er der så mange døde mennesker? Hvad betyder det så? Åh, jeg har fået en bedre bue. Fedt. Er der så noget herinde, eller hvad? Åh, vi brænder lige nogle mennesker, som der er her. Okay. Okay, er der ikke noget her? Er det nu den her så? Nej. Ja, nu skriver I nok dernede, det der er lavet. Åh, oh, der er noget der.
Okay, der er et andet. Der er et andet. Spændende hemmeligheder. Dejligt. Stærks piber. Nej. En kiste. Nej. Nå, okay, sådan det der. Det var godt, vi fandt det her hemmelige sted. Hvor dejligt, hvor dejligt. Og du behøver ikke tage den der frem, altså vi, der er ikke noget hernede. Men der er ulve selvfølgelig. Kan du ikke gå derned, bare fordi der ikke er lys? Bangbuks. Kommer der et eller andet monster frem? Hvad hedder det eller? Bæh! Det her, det var næsten for nemt. Til at der ikke skulle komme et eller andet frem. Det gør det åbenbart ikke. Haha, en sindssyg jump, man. Nå, det skal vi. Kan jeg kravle op her uden... Nej, det kan jeg ikke. Men jeg skal derop på en eller anden måde. Nå ja, det skal jeg gøre der. Det var du godt, jeg lige gik derover alligevel. Jeg havde ikke set det her. Who the fuck is that? I don't know. Okay. Hvorfor fuck skal der være de her? Okay, tak. Ja, grafikken den er altså imponerende. Det... Okay, går jeg lige igennem... Nej, bøde nam nam. Nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde altså hop, men okay. Jeg er træt. Og hvad? Kan jeg også tænde dem? En kasse. Kapta. You can do it. You can... Kapta. Ikke tryk hurtigere på det E. Er nogen, der er død? Nej. Ja, det er du nok, men... Nu må vi ikke udlægge stemningen. Okay, så skal jeg... Skal jeg op igen åbenbart. Måske. Der er jo langt. Kan jeg ikke engang skyde nogen? Nej, jeg ville også kunne gå over det. Ser det ud, som om der er nogle gode ting dernede. Jeg skal derovre. Au! Det gjorde jeg så med vilje, fordi jeg skal jo lige se, om der er noget spændende hernede. Og hold nu op, mand! Tænd den! For... Helvede da!
Er det det? Nå, ja, det må det være. Ja, der var en lille smule dernede, men det kan jeg sagtens overleve mig. Men mindre selvfølgelig, der var noget helt specielt. Men mindre jeg skal ned igen. Nej, for helvede, din tåbelige kvindemenneske. Jeg har taget den anden vej. For helvede, mand! Åh, hvor hun belastende lige nu. Tak. Det var da imponerende. Åh, den der. Det var godt, det var godt. That's the signal. Tak. Åh, der var en Buddha. Buddha. Men den har jeg tændt for. Mystisk. Har jeg været der? Ja, det har jeg da. Det var der, han pissede. En hemmelig gang igen. Ej, hvor dejligt. Undskyld fordi vi ikke gav mig så meget, men ja, det er træt. Jeg har været en lille smule syg i dag. Hesten er død. Og jeg er engang. Og ikke den aller spændendeste. Nej, hvad er det for noget? Nej, hvor fascinerende. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg kommer derop. Okay. Men hvordan fuck gør det? Okay. Nå, på den måde, okay. Jeg tror nok, hvad det var, man skal.
er sgu svært det her. Men hvor belastende det er. Okay, måske skal jeg gøre det, når den første går op, og så skal jeg gøre det. Jeg ved godt, hvad man skal. Det tror jeg nok. Jeg ved det ikke 100%, men... Ellers må jeg lige finde nogle gameplay eller andet, for lige se, hvad det er, man skal. For jeg tror nok, der er en eller man kan tage fat derop. Sådan der. Og så sådan der. Sådan der var det. Okay, hvorfor vil du ikke komme videre, skattepige? Sådan der, det var sådan, man skulle. Der er så to veje her. Nej, det var ikke det. Det kunne godt være, der var en sti eller det synes jeg ikke. Wow. Hvad får jeg så der? Hvad får jeg? Nej! Gisp! Gisp endnu mere! Nå, men tak fordi I så med. Det var sgu rigtig, rigtig hyggeligt. Så vi fortsætter igen. Lige om lidt. Vi ses.